Jimmy? Hey. Det skulle have hårdest når jeg telefoner. Hvor er den der? Hvis man taler derhjemme med dem derhjemme, så vil de godt forstå. Hold kæft, det er godt. De synes, det er lidt koldt derhjemme. Minus 7 grader, det skal op til. Det lyder sådan rigtig frækt. Vi var ved at bestige et bjerg. Hvordan kom I op? Ja, det er opad. Det bliver sgu svært. Altså, Jane. Ja. Vi er kommet ligesom at have dig med rundt om Furesøen. Hvor er mudderhullet, Jane? Jeg savner mit mudderhul. Klarer du den derfra, eller hvor? Jeg kan godt være, jeg skulle have en hånd. Bare rolig, Jane. Jeg fik det på video, det der. Det ved jeg godt. Ej, du er skært. Tak. Thomas, ikke noget med at dreje bagover, hvad? Det er ikke umiddelbart for en eller anden tag, det er ikke bare nogen klæder. Det er ikke rigtig klæder. Hva? Det er rigtig meget. Så skal du prøve at komme ind i ceremonien. Det går jo. Nej, det bliver jo sjovt, skat. Thanks. Det er fordi, nu er dækning. Der var ikke dækning. Vi starter. Vi er begyndt at vandre.